Vi vil meget gerne støtte ungdommen og det lokale musikliv. Så formålet er at skabe en fest og en festival med musik fra lokale kræfter overvejende og drevet af lokale kræfter. Sparekassen er jo den største enkelte donor, vi har, og det betyder rigtig meget. I Sparekassen, der vil vi meget gerne støtte noget, som er lokalt og som kommer mange til gode lokalt.